Det vi hører her i baggrunden er lyden af en Stradivarius violin. Den er godt nok ikke ægte, men topviolinisten, det er hende, der spiller, forsikrer, at den både lyder fantastisk og ligner til forveksling. Næsten. Violinen er nemlig lavet i en kopimaskine, nærmere bestemt en 3D-kopimaskine. Og ja, det er faktisk ret fantastisk. Nogen kalder det selve materialiseringen af den tredje industrielle revolution. Farver nye verden på en tegnestue på Manhattan i New York. For her er papir og modeller fortid, og 3D-computere og printere klarer alle opgaver. This is the thing. Rick Rietveld er arkitekt, og siden hans tegnestue anskaffede sig en 3D-printer, er hans arbejdsliv fuldstændig forandret. I can't go back anymore. This is really something that is now has so integrated in our process. 3D-printer laver en nøjagtig kopi af en genstand eller en animation, og printer den ved at sprøjte mikroskopiske små klatter af et materiale lag på lag. Det kan være forskellige slags plastik, men også metal, glas, og i den nære fremtid er der faktisk uendelige muligheder for at skabe eller kopiere nøjagtige genstande. Allerede i dag bruges 3D-printing til mange overraskende formål. The entertainment industry has actually adopted three-dimensional printing in a big way. Oh, geez. All of the models for Avatar were printed for James Cameron and handed to him. 3D-printing lyder måske uforståeligt, nærmest som trylleri. Så hvad siger New Yorks borgere til en printet cykelkæde? Try and feel it. This has just been put into a Xerox machine or a 3D. Okay. What do you say to that? Don't worry, I don't believe you. Scary. Scary? Why is it scary? I mean, what are we going to do next? Strange. And I'd like to see that. So you can do a, how big can you go? Can you do a person? This is also a print. Nej, man kan ikke printe mennesker, men på tegnestuen viser Rick Rietveld dagens resultat. What you see is one of the floors that is being printed with these as two separate elements that we're printing. Det er ikke kun arkitektmodeller. Allerede nu bliver alt fra barbergrej til tandlægemateriel og køkkensakse udviklet på denne måde. Ugebladet The Economist skrev for nylig en artikel, hvor man havde fået 3D-printet en Stradivarius-violin. Og bagefter fik man den testet af en koncertviolinist. Den spillede smukt. Men hvad sker der i fremtiden, når det bliver muligt at masseproducere, når man kan lave millioner af de her genstande? Det kan være begyndelsen på det, man kalder den tredje industrielle revolution. Alt er i virkeligheden muligt. Horisonterne er åbne. 3D-printing, som det hedder, bruges faktisk allerede til fremstilling af for eksempel såler på gummiskoene og i mobiltelefoner. Og så kan jeg tilføje, at hvis man skulle være interesseret i at have sådan en fætter stående derhjemme, så kan det fås for omkring 500.000 kroner.